Det er godt, han ikke er sur. Jeg er blevet inviteret til at spille i De Unges Hus i København for en masse udsatte unge piger, som kommer lidt fra samme baggrund, som jeg selv gør. Måske ikke har det skide godt derhjemme, eller har det skide godt på gaden. De vil gerne have, at jeg kommer og spiller for dem. Så det har jeg selvfølgelig sagt ja til. Altså, no questions asked. Altså, selvfølgelig skal jeg ud og spille for det er jo mit folk, jo. That's my people. Hej! Hej Tessa, Lars. Velkommen til. Jo, tak. Velkommen til. Tak fordi jeg måtte komme. Ja, det er en ære. Det er jeg fandme glad for. Jeg kommer forhåbentlig med noget håb. Og så kommer jeg også med nogle life skills. Altså, jeg tænker helt sikkert, at vi skal snakke sammen bagefter, og de er helt sikkert i gang med at være igennem nogle ting, som jeg har været igennem. De piger kommer til at være det første hold til at finde ud af, at jeg kan godt bruges til andet, end at blive spillet på Spotify. Alle bad bitches sammen med mig. Alle bad bitches sammen med mig. Mega fedt at komme ud og spille for jer, mand. Tak for det. De kæmpe sol hånd til fucking Goldie. Vi holder lige en kort pause, og så er næste kunstner Tessa. Man tror nogle gange, at mødre de sådan der bare er skabte til at være mødre, fordi de er mødre. Men det er de ikke. Planen var, at du komme ud i det er det, der blev. Du er under 18. Ja. Så de skal hjælpe dig. Har du sådan en sagsbehandler, du snakker med dig om? Ja, men hun ved lidt på mig. Hun har min mors mening, og den holder hun fast i. Jeg vil ringe til kommunen hver dag og sige, at jeg skal have en ny sagsbehandler i dag. Ring til dem hver dag. Skal du med? Det er ikke okay, det her gange. Der er 2 år, til du bliver 18. Ja. Du skal have det bedste ud af de 2 år, inden du lige pludselig skal til at stå for egen regning. Jeg har nemlig selvmordstanker. Jeg har virkelig også haft fucking mange selvmordstanker, siden jeg var så stor. Og det jeg gjorde, jeg ved godt, det lyder latterligt, og man læser det på Instagram hele tiden og sådan noget. Men det der med, drik noget vand 5 minutter inden, eller efter du vågner. Få noget at spise 30 minutter efter du vågner. Gør ting, der gør dig glad. Ansigtsmasker, make-up, hår. Fordi tro mig, det virker. Jeg har også været fuldstændig latterlig. Jeg synes, det var det mest akavede i mit liv, da jeg stod foran spejlet første gang, jeg sagde, du er så smuk, Tessa. Og jeg tænkte bare, ej, det er fucking mærkeligt, det her. Men jeg blev bare ved og ved og ved og ved og ved. Og det virker. Det virker sådan der. Fokuser på alt det gode, hver gang du går ned ad gaden, og du faktisk ikke helt ved, hvad du skal tænke på. Kig op. Himlen er kraftedeme flot i dag. Jeg er lucky as fuck. Ja. Det er 100% det, der hjælper mig. Jeg gider ikke give op. Sådan. That's what I wanna hear. Fordi jeg har kæmpet rigtig meget. Det tror jeg på. Det kan man se i hinandens øjne, som piger. That's power. Det er power. Hold fast i den der glød. Du får brug for den. Ja. Tro mig, du gør. Det bliver ikke lettere, når du bliver 18. Jeg glæder mig til at se jer spille. Tusind tak, Smuk. Det skal nok gå. I promise. Ja, jeg er klar. Jeg tror, folk er klar. Skal I med ud, piger? Jeg får lige dem til at præsentere dig. Yes. Skat, kan jeg ikke få dig til at gå ind i det der baglokale og hente en vand? Jo. Tak. Er du klar eller hvad? Følg med. Så er vi tilbage igen. Og den her gang håber jeg klar til at fyre en max af. Og give en stor hånd til Tessa! Okay. Okay. Bare snak. Vi vil slække min røv, smag med succes. Bare spil. Arrogant. Tak din mand. Tro mig, jeg kan. Han snakker for meget. Snakker for meget. Snakker for meget. Ikke let at forstå, når jeg sætter mig på. Klipper for lidt. Klipper for lidt. Først er smart, men det er vanskeligt. Hør på. Jeg står på et sandsøg. Wow, shit, man! I kunne jo. I er det bedste publikum, jeg har haft. Skal vi tage lige den sidste? Ja, tak. Kender den der? Okay. Okay. Boss bitch. Skubber dem til side som en moshpit. KBH. Vestegn. Okay. Jeg havde
selv alt for mange konflikter med mine forældre, til jeg kunne tage hjem. Jeg var alt for rowdy på det tidspunkt. Jeg kan huske en gang, min far han kom ind på mit værelse, han tjekker mig mellem tæerne for at se, om jeg er på heroin, fordi jeg bare er så langt ude og skide. Nogle tager ikke til hjem, nogle får fandme tæsk derhjemme, og nogle er bare super meget op og skændes konstant og hele tiden. Nogle ved godt, at de ikke passer ind i deres familie. Der kan være så fucking mange årsager til, at man ikke har lyst til at tage hjem. Tag lige på stykker af. Sådan, så. Virkelig sej. Seriøst, tak. Og det er du også, mand. Og det skal du blive ved med at huske på, at du er. Fed koncert til dig. Tak for det. Juhu, hvor er I søde. Tak. Selv tak, selv tak. Jeg giver dig bare sådan en. Helt sikkert. Nice. Så hvordan føles det så, at unge piger hører din musik nu? Og det måske lige præcis. Min største motivation. Det var også min største motivation at optræde i de unges hus. Alle de piger, som kom hen, havde en helt fantastisk smuk ung pige, som bare har det fucking hårdt. Og som selv brød sammen, og da hun fortalte om sin historie. Og du ved, jeg kan ikke gøre så meget. Altså, jeg kan fysisk ikke gøre ret meget. Andet end at fortælle hende, at hun skal tro på sig selv. Fuck de andre. Så det er faktisk det, der er formålet med din musik? Ja, det er det. Jeg skal være hende, der kan tale op for alle dem, der ikke taler op for sig selv. Alle dem, som tror på, at de ikke er smukke. Og ikke er noget værd. Og at folk bare må behandle dem som lort. Og du skal egentlig bare smile bagefter, ikke? Fordi der er fucking heller ikke nogen, der overgår at høre dig jamre. Så hvis de her unge piger begynder at stå op for sig selv, vil du så føle, at det kunne hele noget af alt det, du har været igennem? Det vil give mig rigtig meget håb for fremtiden. Jeg har ikke lyst til at sætte piger til verden i den verden, vi lever i. Jeg ved godt, at der er fandme lande som Indien og andre steder, som er langt værre end her. Ja. Men vi er bare så langt fremme i vores udvikling, at det burde stadigvæk ikke være sådan her. Hvorfor tog du ud til din mor sådan helt hurtigt pludselig udskridelse? Jeg tog ud til min mor, fordi at hun skal høre min historie fra min mund, og ikke fra andres mund. Det skylder jeg min mor. Og hvordan var det at sidde som øjenkontakt med din mor? Det var et nederen. Det var ikke sjovt. Men ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Ekstrabladet og BT har skrevet til mig angående, de har hørt om, der er nogle videoer med Tessa, der ikke har så meget tøj på, og danser lidt og ryger en joint, altså big deal. Men altså, vi ved ikke, hvad de kan blæse det op til, vi ved ikke, hvad der kan komme i fremtiden, så det er bare noget med, at Tessa går ud og ejer lortet og ejer historien. Så skarp ud. Jeg har også gjort meget ud af det. Altså, ja, vi havde jo en plan om at vente lang tid med at snakke om det her, men når nu de her medier der, de skriver til mig, så vi skulle nødt til at gøre noget ved det. Jeg tænker, at vi har en plan, og jeg tænker, at den plan, det er, at jeg i aften laver mig en Instagram-story, hvor jeg forklarer alt det, der foregår lige nu. Jeg har ikke skrevet noget ned. Jeg har taget beslutningen for en time siden. Ja. Det er jo nogle fine nok videoer. Det er slet ikke det. Det er bare, at det er ikke mig, der har kontrollen over, hvad der bliver delt. Og det er det, der ikke er okay. Præcis. Så og jeg kan bare mærke, det er ved at være nu. Altså, når de der pressebitches ringer hele tiden. Og nu har jeg også snakket med mine forældre om det og sådan nogle ting. Så nu er det ligesom... Nu ved alle det. Nu kan vi lige så godt gøre det på min måde. I stedet for at stå og vente på, at BT eller Ekstrabladet skriver et eller andet lort. Præcis. Så det tror jeg er helt rigtigt. Men, Jeg du vil hellere gøre det selv, end at lave en artikel med en eller anden journalist, vi stoler på? Der er det kun mig, jeg stoler på. Okay. Og så er det også ligesom at tale i øjenhøjde til folk, ikke? Du er ikke den eneste, mand. Der er bare fokus på dig, fordi du laver det, du laver, ikke? Ja. Det bliver også godt for dig, tror jeg, at bare komme afsted med det, mand. Ja, og nu er jeg også træt af at snakke om det, kan jeg mærke. Præcis. Nu skal vi ind og lave noget tv. Skal vi? Ja, lad os gøre det. Hvad? Nå, okay, fedt, mand. Optur. Fedt. Kom nu også dig. Vi har aftalt, at vi skal have hyggedrikke aftener og sessions og alt muligt andet.
Der er rigtig meget. Så når jeg er færdig her i dag, så skal jeg bare hjem og sove i et døgn. Men folk skriver bare, at nu har de set det her opslag i en eller anden gruppe, og at de har anmeldt det. Og at de synes, det er synd for mig. Og hvad har du set? Mig. Uden tøj på. Slut. Nu synes jeg bare, at vi skal snakke om, hvad der skal ske nu. Vi skal lige i den her måde her. Nu er det kobbel og noget klaver. Og noget salsa. Ja. Med juletræer. Det bliver sjovt. Hvor ser du godt ud, mand? Tak. Tak. Jeg er så træt. Vi var hjemme fra studiet med Suspekt kl. 1:30. Altså, jeg har make-up på. Altså, det eneste, jeg lige tænker, det er, at jeg har lige sådan en map. Astrid og Rasmus, jeg skal lige snakke med jer to. De er blevet med at skrive. Jeg har snakket med dig, snakket med Rikke, med Pernille, med advokaterne, med alle mulige om, hvordan vi håndterer det. Indtil videre har vi ikke svaret dem. Og blev enige om, at komme det i forkøbet, så skal nok komme noget snart. Og også bare, så vi også i forkøbet for noget værre, der kunne eventuelt komme senere. Fordi hvis de skriver noget, ja, det må der gøre. Når Ekstrabladet og BT, de er pisse aggressive, og de kommer helt til at tænke, har de andre det, har vi det? Og så ikke det nu, så bliver det snart, og så bliver det, når der kommer noget værre. Altså, der skal nok komme noget. Jamen, de må ikke bringe noget. Nej, men de kommer til at skrive, at der florerer noget rundt. Altså, så vi har taget valget om, at hun laver simpelthen en story i aften, og så ligesom kom historien på forkøbet. Hvad med en efterfølgende pressestrategi, når folk bliver ved med at komme ind og udtale? De kan tage, hvad de vil for det. Ja. Vi siger ikke mere om det. Og det er det, de kan få af comments. Ja. Det virker som det rigtige. Ja, det er 100% rigtigt. Ja. Det er en rigtig vej. Glad for, at I er med på den, fordi nu er det, vi gør. Det er den eneste rigtige måde at gøre det på. Godt. Min telefon står åben hele natten. Godt. Skide godt, for det er nogle vigtige dage lige nu. Ja. Og det kommer til at blive hårdt for hende, men det er bedre end at gå i den her frygt. Det har fandme påvirket hende meget. For satan. Ja. Og din jakke, den hører. Der. Så. God fornøjelse derovre. Sådan der. 1 million. Tak for hjælpen. Det var så lidt. Så må I have god fornøjelse derovre. Jo, tak. Hej. Jesper. Hej. Hej, Tessa. Hej. Goddag. Goddag. Nicolaj. Tessa. Er du on it? I'm on it. Ja. We're gonna do this shit. Er du happy? I'm very happy. Er det Chopin, det der? Godt gættet. Hej Tessa. Hej. Hej. Prinsessen fra Vestegnen. Velkommen til. 2019 for dig har vel været... Ja, hvad har det været? Prøv at sætte 5 år på. Vanvittig. Psykotisk. Fantastisk. Rutsjebane-agtig. Og virkelig omvæltende. Er du klar? Jeg er klar. Ja. Det kan jeg ikke. Det står andre på mig. Står for boss bitch, E for den eneste, N for nummer 1, som jeg har været på det seneste. Siger til ham ned på knæ, hiver kjolen op, trækker trussen til side. Han siger okay, se mamma, jeg har endelig fået en hobby. Og giv de low life host noget at gå op i. Prøv at google, hvem der giver en fuck. Du kan være sikker på, at mit navn aldrig kommer op. Hvis de myrder mig, så smil, når du ser mig i min kiste. Vær sikker på, at jeg var fucking flabet til det sidste. Jeg ved, hvad jeg bringer til bordet, så jeg er ikke bange for at spise alene. Tag mig på ordet, fordi jeg er ben. Pigerne på gulvet, ja, de ved, at jeg er ben. Drengene ved bordet, ja, de ved, at jeg er ben. Min lærer kaldte mig dum, men nu ved hun, jeg er ben. Gør mine ting, så alle ved, jeg er benhård ben. Pigerne på gulvet, ja, de ved, at jeg er ben. Drengene ved bordet, ja, de ved, at jeg er ben. Før var jeg problembarn, nu er jeg bare ben. Gør mine ting, så alle ved, jeg er benhård. Jeg er gået i koncertsalen. Jeg vil nok hellere stoppe min karriere nu, men hele Danmark brænder ned. Jeg er helt færdig. Det er godt nok. Hej far, du har ringet. Jamen det gik fint. Jeg var lige inde og lave klaverspil med Nikolaj Koppel.
Jamen, i aften, der lægger jeg en video op, som omtaler de videoer, der er i omløb lige nu, fordi at Se og Hør og Ekstrablad bliver ved med at ringe. Det er jeg. Tak, far. Det er i orden. Jamen, det gør du bare. God Simpsons, så. Vi snakkes. I lige måde, far. Love you. Hej. Hvordan tog han det? Han skulle lige sunde sig, men han tager det benhårdt. Det gør han sgu. Det gør min mor også. Nu er jeg bare sådan, ikke nervøs for, at han går ud på arbejdspladsen, og så er der en af hans murersvende, der lige siger, ej, har du set det der med din datter? Altså, så ved de det bare. Og han ved det, han kan sige, ja, det har jeg set. Old news. Hvor meget har det her fyldt i dit hoved? Det har fyldt meget i forhold til, at sådan, det er sådan alle andre, der kommer hen og snakker med mig om det. Sådan, når jeg så lige føler, at jeg er kommet videre, så kommer der lige 20 hen. Ej, er du okay? Er du okay? Jeg ved godt, jeg er et offer for en forbrydelse, men jeg er jo ikke et offer som sådan. Har du nøglerne? Nu så du bilen, hvor du går. Ja. Kan jeg så godt stadig tænde den her? Ja. Ja. Okay, see you. Nå, er du klar, Anja? Hej alle sammen. Jeg har lige en public announcement. Og det er måske news for nogen. Det er ikke news for mig. Men først og fremmest vil jeg faktisk bare gerne lige sige tusind tak til alle de folk, der sender mig bevismateriale, som sender mig navne på folk, som deler ting, de ikke burde. Fordi lige nu så går der nogle videoer af mig i omløb, hvor jeg ikke har ret meget tøj på, og jeg ryger en joint, og jeg lever livet. Og jeg synes, at jeg ser flot ud. Jeg er meget glad for de her videoer. Det, der er i det, det er ikke mig, der har delt dem. De her videoer er blevet sendt privat til folk, og derfor er det ulovligt at dele dem på internettet, uden min tilladelse. Men I skal bare vide, at jeg er ikke knækket på det her. Der skal fucking meget mere til at knække mig. Men det ville være bedst, hvis I ikke prøvede. Toodles. Det bliver spændende. Nå, nu skal jeg altså op og sove. Nu gider jeg ikke mere. Nu vil jeg gerne hjem. Lays me down with my mind, she runs throughout the night. No need to fight, never a frown with golden brown. Dem, der viser mig kærlighed, det er dem, der fortjener min kærlighed, og min loyalitet, og min tid. Så du skal huske på, at hvis ikke du vil pisse på